Hej, jeg vil gerne fortælle om de her formler, som I kan se her. Og så vil jeg gerne starte med den første, for at finde trekantens areal. Vi starter med at sige en halv gange højde, som I kan se her, gange grundlinje. Og derfor finde trekantens areal. Og så har vi den næste formel, som I kan se her. Og det er for at finde arealet af den vilkårlige trekant. Og der siger vi en halv gange lille a, som I kan se ligger på den her side, gange lille b, som ligger på den her side, gange sinus. Og sinus, det er vores vinkel herover. Og ved hjælp af den formel kan vi finde, ved hjælp af det får vi den vilkårlige trekantens areal. Og så har vi den her formel her, og den kan kun bruges på retvinklede trekanter. For at finde lille c, som er herover, så siger vi lille a plus lille a i anden plus b i anden, som ligger hernede, er lige med c anden. Ved at sige det, så finder vi c anden. Og så for at finde siden på en vilkårlig trekant, bruger vi den her formel herover. Og der er altså flere forskellige måder at regne den ud på. Der kan lige så godt have stået a her i stedet for c. Men det vil sige c anden er lige med a anden plus b anden minus 2 gange a gange b gange cosinus til c. Og her der ser vi så c anden kvadratroden af a anden plus b anden minus 2 ab gange cosinus til c. Og så har vi sådan set fundet siden. For at finde vinklen på en vilkårlig trekant bruger vi den her formel. Cosinus c er lige med a i anden plus b i anden minus c anden divideret med 2ab. Og det her, der siger vi så cosinus minus første, og så laver vi en parentesstreg og siger a i anden plus b i anden minus c i anden. Og så siger vi divideret med 2 gange a gange b. Og så har vi sådan set fået resultatet her. Og her har vi nogle sinusrelationer, som I kan se her. Som er bedste sider til de vilkårlige trekanter. Og der ser vi lille a divideret med sinus stor A. Og så har vi her lille b sinus stor B. Her har vi lille c sinus stor C. Og hvis vi regner vinkler ud, så har vi så bare byttet om på altså det jeg prøver at sige, det er, hvis nu vi vil finde vinklen ud, så har vi bare byttet om på de to her. Så der er stået lille a nederst og sinus til stor A. Så vi har bare generelt byttet de her tre små bogstaver ned, så sinusrelationen stod øverst.